S. Den er lige lidt over 12. Til at se YouTube. Så, det er mig. Vi uploader ikke noget video nu. Vi har lavet 100 videoer den her weekend. Vi har været Lidl og købt Risi Frutti med hindbær, tror jeg. Hvad spiser en til natmad? Jeg har spist natmad 3 gange hver dag her snart. Købt også slik og chips og sådan noget. Så tilbage til min diæt. Nu smager det, koster 8 kroner sådan en her. Det smager nu altså meget godt. Der er faktisk ikke så mange kalorier i sådan en her. Jeg skal ikke lige vende den, der er 112 kalorier per 100 gram. De franske kartofler er nærmest over 500 kalorier, der er 5 gange så meget. Chips. Også slægt og sådan noget. Så lad os spise den her. Yes. Der er en god gummibåd på kæmpe tilbud til 3.000 kroner med gratis fragt. Kæmpe gummibåd. Jeg tror den var mellem 3 meter eller 3 meter 30 lang. Det er sådan en, man kan ligge og sove med i. Men det er ikke med sådan en aluminiumsbund. Det er med sådan en lamelbund. Sådan nogle trælamaler og sådan noget. Og man kunne selv lave nogle plader, sådan nogle vandfaste krydsfiner. Vandfaste krydsfinerplader med sådan noget tyk kork på. Som faktisk kan flyde, jo. Man kunne lave sin egen bundplade og en gummibåd. Sådan noget tyndt vandfast krydsfiner, og så tykt 1,5 cm kork eller sådan. 2 cm korkplader. Og så bore nogle 3-4 huller i pladen, så man kan binde snor imellem, så man kan binde sammen. Smager rigtig godt. Smager sådan noget risalamande. Risalamande med jordbær. Det er Lidl, der har dem nu her. Må lige skrive ned, så jeg kan huske det i morgen. HIND hindbær. Og hvor du er, lad os gå i seng.